heldigvis. Ja, det er noget. Vi bor omkring Skanderborg, ved I hvor det er? Kid, du var i Skanderborg og blev der. Nogenlunde. Skanderborg. Kære Peter. Au. Kid, du var i Skanderborg. Og blev der. Kære Peter. Jeg gemmer bag hønsehuset. Ja, den kender jeg godt. Fuck de M4S. Bare gem bag hønsehuset. Fuck hjælper der gemmer sig bag hønsehuset, hva'? Køb Naked Guys. Grund, bag dig. Bag dig, Grund. Bag dig. Psst, psst. Kom her. Kom her. Kom her. Op. Op på hønsehuset. Okay. Emil. Mere op. Okay, vi skal ud. Headshot. Det er vi sgu da ikke. Go. Lund, du er kraftig med så meget i vejen. Au. Okay, pas på, du så ind under det halvtag der. Der ramte jeg ikke en eneste gang. Der er et headshot. På siden af. Kommer bag jer. Det er piv intenst. Flækkeren. What the fuck? Hvor var han? Han skød mig fra apartment med en TC-75. Ja. Hvorfor ikke? Shit. Skills. Ja. Shit, just got real. Spændende. Det er alle sammen sådan nogle roser, dem der. Hvem køber det fuse? Hvem køber det fuse set? Kan vi ikke. Ah, det er for sjov. Vi er terrorister. Det er dog for Vi sjov. diffuse vores egen bombe. Jeg flasher. Hallo, lad mig gå først, jeg flasher. Vi diffuser bare vores bomb. Ja, det er meget. Øh, Au, for helvede! Der røg hønen sgu. Åh, kør. Au, bagfra. Bagfra. Det kunne godt have gået bedre. Bag os. kan du lige at lukke eget, Mark. Lund, du er kraftigt mere nederen. Nu, i stedet for, så kunne jeg måske lige have overlevet lidt længere. I stedet for. Altså godt nu, at det ikke være mig at beflække med en granat som nakke en kylling. Fuck. Han havde 2 HP. Fedt, mand. Fedt med en badekar. Jeg smukkede bare lige med. Det er sjovt nok mig, der har bum igen. Deli mig. Ej, for helvede! Oh my. Jeg kom så til ham nu. Jeg ved ikke, om det var epic eller fuck det var. Enten så var det virkelig heldigt. Eller så var det hacks. One or the other. Han hopper bare op. Tag ikke noget. Han er i apartments. Hvad? Lund, hvis han er herinde, så bliver jeg så fucking gal på dig. Det er helt sindssygt. De har sagt, han var der i apartments. Ja, men altså, bare fordi man er der på et tidspunkt, betyder ikke, man... Ja, det er da Are you man kan sure se about venstre that? venstre. Okay, det er fint. Nå, hvis på kyllingen er også Det er en spion. Bare slow apart. Split op. Ja, for de sidder med kamera, så vi Ej, skal eller... pisse på. Ja. Bare sidde og pick dem. Ja, det skal vi. Altså, tag dem. Ja. Giv dem noget af... Giv dem noget dansk De pick. kommer fra BA. Er det sådan en mellemting eller hvad? Hvor er du trash. Ikke nødvendigvis. Hvad kan vi bruge en død person til? Jeg flækker kyllinger. De andre... Jeg har ikke dræbt den ene sten. Kør B. Åh, det er lækkert. Normalt der har jeg Predator til AK, så det nu er er der så nu har jeg Blue Lemonade. Ja, den er sweet, er den ikke? Ja, jeg bedre lige min Emerald Pinstripe. Den er meget pæn, er den ikke? Jo. Hey, jeg går i apartments bare for at lave noget lyd. Shit. Luder shit. Dårlig af Vejslund. Det er nogle af de værste af Vejs. Ja, læg mig. Så spørger gør vi ikke? Der er to. Ja, der er en kom nu. Han kom nu. To der kom nu. Altså, jeg synes det... Nej, lad være. Der er 2 der kommer. Wait, what? Kom Jeg blev sat bagfra igen. Hvad sker der? Jeg troede, I havde mig bagfra. Nej. Jamen, I var helt over bagfra. Nej, Lund, du var ikke. Det er en skæv stykke, hvor at, man kan se der lige meget hvad. Det er min, man ikke kan se. Nej! Og sådan lidt det der. Ja. Kom igen. Enten kommer de igennem banana, eller så kommer de igennem CT-spawn. Vi skal lige... Til venstre, Sivert.
For helvede! Seriøst, kom lige ind, kom. Det gik faktisk okay, så vi prøver igen. My bad. Så, Emil, kom nu. altså Mafia, kan du only deagle, eller hvad? Ja. Han er så tab, så det gør ikke nogen forskel. Hvad er en mere second mid? Hvad? Second mid. Tag i, Emil. Altså, det er en AK, der er ikke for Mid meget ham om. så godt. Det er en forkylling der. Kraftig nederen forkylling. Ej, jeg er blevet overhalet af de der 2 røvhuller. Ja, og nu tror jeg lige, jeg vil se en Jeg kamp over igen, kan jeg godt mærke. Jeg køber AVP. Jeg har Er Lund. der nogen, der Lund, lad være. Jeg har købt. Du er så tom. Det er mig, der er op. I don't give a shit, så Okay, vi er en P, en AVP, 2 AVP'er, eller hvad? Og en Og en scout. Lund, det er overhovedet ikke dumt at sidde i midten, vel? Jeg gør, hvad jeg vil. Jeg er smøf. Smøf min bare over. Lund, du sok. Det er godt nok kok. Nej, Gordon. Lund. Du kan lige så godt opgive, fordi jeg har ret. Vi kan sgu. Jeg holder en bagfra. Ever. Nej! Der kommer en bagfra. Lund, du dør så meget. Hvad sagde jeg? Det var ikke mig. Han er ikke et Jeg var for ikke Du er flækket. Men altså ikke god, når du bliver sådan blæst. Armor alligevel. For helvede! Fuck, sorry. Det er fordi, der var lige en, jeg kunne skyde, og så kom du til at løbe ind for mig. Sorry. Jeg går med. Jeg begynder snart med at lave noget, kan jeg mærke. Ja, det er ikke, det er ikke en skøn følelse, Lund. Så kommer I bare sådan halvanden minut efter, jeg havde nakket ham. Vi må hellere skyde. Okay, jeg har banana. Jeg har kyllingen. Fuck, jeg Bum. De kommer... Der kommer i hvert fald... Au. Der kommer nok 2 apartment. Så pas på dernede, Gordon. Fuck, man! Han var fucking lucky. Jeg fik et så stort chok, alle mine reflekser, de De døde bare. Seriøst, jeg hoppede 1,5 meter eller sådan et eller andet i min stol. Han troppede 30.000 meter. Og det var rent faktisk i... og det var i... kilometer. Ja, det er klart. Må jeg gerne diffuse? Du er bare point. Hvorfor fanden tror du ikke, jeg vil have point? Det handler om at spille, Gordon. Ham der Kobe Bryant, han har sgu da point nok i form. Jeg har normalt... Hvor var den kylling er? Hvor var den kylling er? Okay. Nej. 2 bots. Okay, vi vinder. Ja, man. Alle kyllinger skal dø. Fuck the bots. Ja, okay. Fuck the chicken. Jeg snakker bare 3 her i midt. Der var en kylling. Lund, pas på hønsehuset. Som B. Lund, vent. Nice. 4 kills der. Op på hønsehuset. Vi må redde hønsehuset. Der er noget inde i hønsehuset. Der er æg. Yes. Ja, man. Kan du flække ham? Nej. Yes. Kom igen. Nova i midt. Midt. Hvem skal I tage en bagfra? Emil, den anden midt. Den anden midt. Jeg skyder der, Lund. Lund, gå til højre. Lund, du sidder stille. Det er kraftedeme i orden. Nigev, og så 2 AVP'er. 3 AVP'er. Det er krat pøs med i orden. Jeg vil have 3 år. Det bliver bare pivhyggeligt, det her. Sigurd, jeg rusher banana. Ja, jeg gør det. Jeg rusher også med AVP. Hvad har vi tab? Ja, vi no-scoper bare og trick shotter. 3-6. Quickscoper. One Get kill. flicked. Get flicked. Nå, skal du lige flække? GG. Wow, you are so good. Hvor fanden min rank er? Wow. Ja, hvor blev min rank af? Må vi ikke se? Min rank forsvandt. Min rank forsvandt sgu. Og ballade. Fuck, man, deres hold er også trash. Nå. Ja, jeg ranker sgu op. Nej. Hey! What the fuck, man? Ja, man. Seriøst. Dans.